Yes, velkommen. God fredag eftermiddag, god weekend. Jeg fik betalt en regning i dag. Det er super godt, det har jeg så ventet lang tid på. Og jeg fik YouTube-penge mandag, så jeg har gemt 1000 kroner til august måned, fordi jeg kommer elregning der. Nødt til nu allerede, og jeg er nødt til at forestille mig, at min YouTube-penge ikke kommer her. Altså, hvis min YouTube-penge ikke kommer den 25. Der står lidt under 360 dollars, lidt over 300. Så jeg håber, der kommer 2.000. Fordi hvis der kommer 2.000 YouTube-penge, så kan jeg gemme 1.000 mere til august. Men altså, hvis der ikke gør det, jamen, så bliver jeg nødt til at gemme de 1.000 nu. Og jeg fik betalt min gamle mor penge. Jeg har været i min pakke og tabt lakrids. Jeg har masser af slik og sådan noget i den pakke der. Men jeg kunne også, det gør ikke noget, jeg spiser. 100 gram lakrids. Jeg kunne tage 100 gram næste uge også. Jeg overvejer at tage den her fra som gave, fordi jeg får ikke penge til gaver de næste mange måneder. Den koster 270 kroner, den her. Jeg kunne bruge den til en gave der. Og så beholde den mindste selv. Men så er der ikke plads. Men nu skal jeg spise noget af det slik i pakken, for så er der ikke plads, ja. Så det kan være, at jeg gør det. Jeg bruger den her til en gave. Den store pakke her. Så der er en masse gode Lego og ting nede i Lidl, jo. Men jeg skal ikke bruge den ene kassekredit. Skal jeg slet ikke bruge penge fra, fordi så falder mit afdrag ikke. Jo, jeg kan godt bruge lidt, men så falder mit afdrag. Men lad os bare lade være med at bruge penge. Fordi så har jeg nogle ekstra penge, så kan jeg se frem til lidt ekstra penge til august, jo, når mit afdrag falder. Hvis jeg ikke bruger penge på den ene kaskredit, falder mit afdrag lidt. Det gør det selvfølgelig også på den anden kaskredit, jeg har, men der skal altså betales. Jeg har sådan en shopkredit. Der er minus over 10.000 til 11.000 og sådan noget. Der er 900 om måneden. Og der er sådan kæmpe gebyr, næsten 300 kroner. Det er så uanset om den er minus 2.000 eller 14.000. Så og det er det, jeg har betalt for. Jeg har udgivet kreditten for 10 til 20.000, så stiger det der gebyr her også. Det er så uanset, jeg har minus 2.000 eller minus 18.000. Jamen, så gebyret er så bare det samme lidt under 300, så det har jeg regnet med. Det kommer ikke sådan bag på mig der. Men selv afdraget der skal jeg ikke have op, jo. Jeg har stadig en sidste mulighed, og jeg tror, den står på 20 måneder nu. Jeg kan sprede det afdrag ud til 24 måneder. Det kan jeg gøre, men det venter jeg lige at gøre med som sidste mulighed. Nu har jeg jo ikke betalt det afdrag nu, fordi jeg har så betalt de der to afdrag til min kaskredit, så der kommer flere penge ind på den kaskredit, hvor det afdrag skal trækkes fra næste uge. Jeg skal godt, det lyder lidt rodet, det er der også, så jeg kan heller ikke finde ud af det snart selv. Det gør mit liv unødvendigt. Kompliceret af en mulighed med de der mærkelige afdrag. Det ene trænges derfra, den anden fra den ene anden konto og sådan noget. Jeg savner at få mit liv tilbage. Meget mere enkelt med min økonomi. Må jeg bare betale min husleje og elregning på tredje måned. Og så har jeg forsikring og lidt boligopskrivning og sådan. Men er det så 1. juli nu? Jeg kan ikke sådan gøre så meget, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu. Jeg har ikke nogen penge, jeg må bruge, og sådan noget. Jeg er også på diæt. Altså, fordi jeg spiser sådan en pose lakrids på 100 gram, så er det ikke, fordi jeg opgiver min diæt. Jamen, det var, fordi jeg er mega lækker sulten. Der er en masse gode Lego og sådan noget. I Lidl, det er med på Lidl. Så jeg kom til Lidl der på søndag og sælge. Der er sådan en pose flasker, jeg ikke kan få lov til at sælge, fordi flaskeautomaten er uordnet hele tiden. Så jeg har kun lidt over 200 kroner, jeg må bruge. Så der er ikke sådan så meget der, men jeg kunne købe
Jeg skal også kunne slæbe det hjemme. Jeg har købt 3 cola, så når jeg godt er fat i nogle af de der orange. Men det er sådan set mere vigtigt. Jeg har saft og vand. Man vil sætte på, at der kommer nogle YouTube-penge. Så er der 5 saft her. Jeg bruger sådan en 2 om ugen eller sådan noget. Over 1 om ugen. Men det er også fint nok. Der er i hvert fald saft til 14 dage. Og så er der også saft her. Så indtaget vil jeg bare gerne meget rettere have noget cola. Der er også en saft, der er åben her. Der er der saft til en små 14 dage, men der er så YouTube-penge kommer først den 25. Så jeg kan nå saft den 14. Jamen så er der jo 11 dage. Så jeg tror, vi skal have noget sodavand. Vi skal have noget kold, dejligt sodavand. Jeg har drukket 2 liter cola i går. Og så kunne jeg faktisk godt tænke mig, at det er sådan is, kan jeg godt lide, men det er lige meget nu. Det er faktisk mega billigt. Jeg vil miste en hel kilo is for 25. Af de der 8 af dem. Så kan man få sådan en is i gang om ugen. Jeg tror ikke rigtigt, der er plads, men det kunne godt være, at man skulle købe det. Sådan en is, det er ikke så vigtigt, så vil jeg hellere have en... En pose chips der. Min tomater bruger jeg til diæt. Jeg må hellere købe sådan en der. En tomat. Køb 3 cola og en tomat. Det er jo så 15 kroner og så 25 kroner. Og så køb sådan en pose lækker. Lækker chips der. Med kæmpe pose chips der på 400 gram næsten. Det her, tortilla chips med cheese, 375 gram. De her, de ser også gode ud. 25, det er 2 på 2 gange 250 gram. Det er sådan nogle kæmpe panerede grisehaløj, snitsler. De smager også godt, bare med ris på. En stor klat ris og så sådan en ovenpå der. Men jeg har masser af kød i fryser, så det skal vi ikke gøre, men det kan godt være, at man køber sådan en. Men så kan jeg altså få 5, så kan jeg få 10 liter sodavand, så vil jeg altså hellere have 10 liter cola mere. Så er der en masse gode Lego, jeg kunne sagtens bruge det hele her. Jeg køber så ikke noget, jeg kan godt bruge sådan en Lego Technic og sådan Lego City. Lego Creator og sådan en. Også nogle små pakker her. Der er sådan en 3-1-sæt her. Skovlesæt. Det er sådan en, man kan skovle klodser op med. Og hylder. Lego. Til at putte Lego-klodser i her. Jeg gør det altså ikke nu. Så er der forskellige hylder. Med skuffer og sådan noget. Det gør vi ikke nu. Fordi så ryger der 600-700 på det. Det skal der altså ikke gøre. Så køber jeg så ikke rigtig noget der, men ellers er det sådan mest fristende til at købe, det er noget sodavand selvfølgelig. Og en tomat må købe dem, så man skal bare købe, ja, det vil blive 3 sodavand og tomat, det er 25. Og så sådan en pose chips, det er 35 der. Sådan en pose chips der. Ikke nødvendigvis, men hvorfor ikke gøre det der? Så ser det faktisk meget, men jeg har masser af kød, vi skal ikke købe mere kød og sådan noget. Eller må nok hellere droppe chipsene, jeg har haft det slik og sådan noget. Det ved jeg ikke, men i hvert fald noget cola og tomat. Så når regningerne er betalt, så er det fint nok. Nej, det er sådan noget greb light her. Koster 6 kroner, så det er fint nok. Jeg drikker sådan en der hver anden dag, så det er 3 kroner om dagen, ja. Så nu ved jeg ikke, nu skal vi bare gennem måneden her. Til regning er betalt, du skal frem til at vente på YouTube-penge kommer. Der står lidt over 300 dollars, så det er 2.000. Så hvad der er så lang tid til. Man kan se allerede, jeg tror jeg kan se allerede i den uge der, fra den 11. den uge der,
Jeg kan se, hvor meget der kommer der. Om der kommer 1.900 eller 2.500, så. Så jeg skylder ikke min mor nogle penge lige nu. Jeg har betalt for shorts nå. Plus hun har fået lidt benzin og oveni og sådan noget. Jeg har også betalt for mad og sådan noget. Så hun har jo set, jeg har betalt jo. Jeg har også en enkelt 100 kroner sædel eller to gemt. Det kan være, at jeg napper en pose lakrids, lakridssnapperen eller gajol eller sådan noget på fredag næste uge. Konfiskerer jeg for pakken til gengæld, så vil jeg bruge den her til en gave der. Så bruger jeg måske den til gave, jeg ved det ikke, må lige tænke om. Jeg har købt den til mig selv, og jeg selv vil bygge den, men at det så vigtigt er det heller ikke, ja.